Okay. Hvad sker der, mand? Bare for sjovt. Ja, lad mig lige låne den der dimsen. Jeg skal lige låne den, fordi jeg skal lige lave den der film. Okay? Lad mig lige prøve. Lad mig lige låne den. Lad mig lige låne den. Lad mig lige låne den. Så siger jeg. Det blev filmet, det ser jeg. Det ligner, du går ved på det her. Den der mave, den buler totalt meget. Jeg filmer. Kan du give mig lige små en eller anden? Hallo, kan du dengang, hvor vi lavede det der huller, så der på det der masse ting, hvor der er til buksen? Ja. Jeg har blødt igennem. Der, hvor Hassan og Ahmed opdagede det. Det var fucking flov. Jeg skal lige se det der bagefter. Hvad? Det er også Hassan, gør du ikke? Altså, hvem? Hassan, Ellerhold. Ja. Eller Nordvest. Jeg kan ikke støtte dem. Ja. Det var ham, der opdagede det. Også Ahmed. Kender du Ahmed? Ej, var det dem, der opdagede det? Det kan godt være. Ej, fuck med, jeg fyrer bare helt. Gud, jeg var ved at tænde min smøg. Og jeg... Nu har vi på film. Jeg skal lige filme efter. Ja, men jeg filmer altså stadig. Jeg filmer også. Er du rigtig? Så er der disco igen.